Hej og velkommen tilbage til FIFA, min karriere til her nu. Vi skal spille en kamp mod Brentford, der vi ikke tager meget fejl. Jeg tror faktisk, det er FA-Cup'en. Ikke helt sikkert. Så jeg må ikke hænge mig op på det, men jeg er ret sikker på, det her. Er det FA-Cup'en? Står der nogle steder? Bum, bum, bum. Ikke lige umiddelbart. Skal vi ikke antage, det er FA-Cup'en? Hvornår fanden er det egentlig? Blackburn, de skal spille deres returkamp mod Liverpool, må det være. Nej, jeg kan ramme Kyle lige frem. Skyld væk. Skål. Lad mig nu skifte det pisse. Hvordan skal jeg lige løbe frem tilbage her? Tak. Så skal vi spille igen. Only on the bench today. Yeah, I mean, it's a time for everybody, and maybe the legs are just letting him down a touch now. Vi går lidt tilbage igen. Men det er dejligt at se, vores, hvad hedder det, træner, han er blevet lidt mere offensivt minded, i stedet for det defensive pjat, han plejer at gøre. Hvor han stort set bare konstant parkerer bussen hele tiden. It's a good side of goal, but he skied it. Så det er altid noget, kan man sige. Det var godt nok lidt træls før i tiden, han bare, ja, gravede sig ned konstant. Defending? Det er sgu ikke nogen defending. Få lige Jota løbet med. Han er lidt for giftet til mig, min smag. Judge. Hey. Kom nu, jeg skal lige få styr på den bold. Spark nu bare ud. Altså. Satan. Ja, det var jo ikke spild af den bold, ja. Hvad fanden sker der for det? Kæft, de er passive i dag, mand. Jeg tror, de har glemt at spille. Åh, tak Marcel for lige at modbevise mig. Og Evans også, det er fantastisk der, ja. Fem minutter inden, så er der fandme gul. Jeg troede sgu, jeg var offside. Jeg var så meget i tvivl, der løb her, men jeg var offside, så jeg tænkte bare, jeg prøver sgu. Jeg fortsætter bare ind til der. Nice. Fedt, mand. Det er sgu da meget godt. Det er sgu da en meget god start på kampen, kan man sige. Så ned med ham, ned med ham, ned med ham, ned med ham. Godt blokeret, så. Scheisse. They're down by one, now they got a corner. There. Ja, du skulle nødt til at spille mig, når jeg lige har bedt om det. Tre gange, så sparer du den op i midten, hvor der ikke er en skid at lave. Ærgerligt. Jeg så håber, han lige kunne lave et lille lob ind til mig der. Jeg skal også Champions League i aften. Det er sgu da rigtigt. Hvad er det i morgen? Det er i morgen, vi skal se City få høvl af Barcelona. Det skal nok blive godt. Det er altid dejligt at se City nederlag. Det er altid dejligt. Jeg tænker egentlig bare, så nu kan jeg ikke huske, hvor langt vi er i sæsonen her, men jeg tænker i forhold til mine spillere nu her, om jeg ender med at blive i Blackburn, eller de har kun udlånet en sæson, jeg ikke så meget fejl. Ja, den kigger ikke. Jeg tænker, jeg har kun udlånet en sæson, men i stedet tænker jeg, om de så godt vil beholde mig og købe mig måske, eller om jeg skal tilbage til Bayern, om jeg så får spilletid der jo. Og også, det kommer også an på igen, hvad får jeg af muligheder? Det kan være, lad os sige, Blackburn eller en grund mener, at de ikke har råd til mig mere, hvis jeg skal have mere løn, whatever, et eller andet pjat.
Men så kan det jo være, at Bayern måske mener, at de får nogle gode tilbud ind, jo. Button. Jenson Button, han er skiftet ud af sport. Hej. Evans, Henley. Jamen det fede var, der er den første kamp i FA Cup'en der mellem Liverpool, den fanden var, så Blackburn, den var der. Det var meget sjovt at kunne se, jeg genkendte navnet for mange af spillerne, faktisk de største af spillerne jo. Det sjove er så, at de siger, at ham der Gastete der, ham vores, min anden angriber der, han er så så dygtig og hvad ved jeg, ham der, ja. Han er så dygtig, men jeg synes bare, han er enten er en offside, eller også fjoller han rundt og laver noget andet dumt. Og han, ja, han har det bare med at fjolle rundt over det hele. Så nej, I skal ikke løbe hen til mig. Hold jer nu væk fra mig. Lang skud plus en, nice. Skudkraft plus en, nice. Det bliver bare bedre og bedre, ham her, ja. Det er nice. Det er jo ikke, det er ikke ham, jeg også har over min pro-klub-ting. For skal holde sig op med at hive fat i mig. Den var ude, mand. Et hjørne. Skifter lige over til fokus på mig selv. Nej, I skal ikke gå ud til mig. Ja, det var jo sjovt sikkert, at du ikke skulle parkere den, jo. Pff, fuck et lortet spark, mand. Fuck, det var dårligt der, mand. Jesus. Kom nu, Button. Jeg lige går med hjem og lige defender lidt her. Slut på et finale på første halvleg. 1-0. Nå, jo. Jo, det er blok. Det er FA Cup'en. Så det er sgu da meget godt. Så, kom så. Du tager bolden igen, kan du til lige stille. Løv for helvede, løv. Nu må du holde op. Tak. Pff. Der er sgu da ikke frispark, dommer. Han tager sgu da bolden, mand. Godt, Robinson. Kose. Millwall? Hype. The Millwall hype is for real. Nu skal du bare give stedet for helvede. Det er derfor, jeg hader ham. Han er sådan en gorilla nogle gange her. Det er sjovt, at han er meget, meget, meget bedre i virkeligheden, end i spillet. Virkelig irriterende. Altså, det er virkelig grænset til det sindssyge. Skulle lige have taget den der lidt bedre. Ej, jeg tænkte, den skulle af med den nu, fordi jeg var bange for, at jeg blev knæppet ned, så... Jeg var bange. Montoya, for helvede, vund nu op. Du har kun scoret et mål der, det er ikke nok. Det er slet ikke nok, når det er en så afgørende kamp som den her. Få ham, dem nu lukket ned for satan. Tak, Marcel. Der må jeg selv gøre, sådan en striker. Nice goalkeeper. Ja, det kunne have været kongemålet. Der lige trille ind igen. Jeg tror, hvis jeg havde sådan et mål i en af de andre kampe, havde jeg ikke? Jeg synes, jeg har haft det før, dem der, hvor den sådan stille rullede bare lidt daf over sidelinjen. Eller mållinjen, eller så. Kom nu, vi skal lige, skal gerne lige score et mål med. På ham. Uff, det var farligt den der.
Conway kan stå derud. Nice, så kommer King forhåbentlig ind. Please see, vi har fået King ind. Hvad fanden er det? Varney, ja. Hvorfor fanden skal Varney ind? King ind i stedet for King er 1000 gange bedre end Varney. Pas nu på, drenge. Nøj, nøj, nøj. Endelig. En eller anden. Olsen for helvede. Lad nu passe noget på for satan. Den eneste grund til, at jeg går hjem og hjælper med det, er fordi, hvis jeg kommer ind i straffebaksfelt, så laver jeg bare straffe. Jeg kan ikke lade være, eller kan jeg godt, men det er bare meget sjældent, det lykkes mig at lade være med at lave straffe. No, no, no. Tak. Parker bus. Hold nu kæft med at parkere den lortebus, træner. Gider ikke det pjat der. Kun Chelsea, der er sådan en homo. Han er sgu vågen ham goalkeeperen der. Han fjoller ikke rundt lige så meget som, ja, så mange andre goalkeeper har det med at gøre nogle gange. Så var han i så din tur nu. Ja, du skulle nødt til stort fjolle rundt, mens jeg kommer om i kongeløb, altså. Kæft hvor er de nogle gorillaer nogle gange, altså. For helvede, mand. Jeg følte min spiller ikke lige for at hoppe op til. Jørne, fucking idiot. What a wanker. Hvem fanden var det? Var det Varney det der? Det må være en bug i spil eller et eller andet, det må en fejl. Nej, du skal tage den. Kom nu Varney for helvede, du skal ikke takle dem, du skal tage bolden. Satans, det har været så tæt på. Vi har kæft, vi har lagt barsk på den her sidste, mand. De har ikke fået ben til jorden. Ja, mand. Og prøv at høre fansene. Prøv at høre fansene. Kongesejr, mand. Ja, vi kunne gerne have vundet større. Spring plus 1, nice. Straffespark plus 1, nice. Fuck, jeg blev bare bedre og bedre, jo. Jeg er 82 nu. Nice. Fedt. Fedt, fedt. Det er jo kun Bysjord, men... Det er da mig, der var man of the match, man. Det er da mig, der lavede sejrsmålet, altså. The Football Association Challenge Cup. Sidste transferdag. Nå, det er Jan. Åh, vi kun... Lord, er vi kun der? Bradford City 1, Manchester City 1, Burnley 0, Manchester United 1. Inden vi grammer blad, en eller anden dårlig kamp er blevet flyttet. Tjekker vi lige hurtigt hopper. Chelsea. Ja, vi kører den. Jeg skal lige hurtigt se. Vi er halvvejs i sæsonen, cirka sådan. Here we go. Nå, fuck it. Vi kører den her, og så vender jeg tilbage, efter jeg er færdig med transfervinduet og skal spille næste kamp i næste episode. Så, vi ses.